til dig, dame. Hold da kæft for nogle dejlige patter. Fanboy. Det er hej, Johan. Hej. Jeg har ikke set dig siden videoen, Johan. Okay. Ja. Hvad med? Og det er bare sådan, hvordan går det, Johan? Nå, men det går helt perfekt. Jeg synes, Johan er sådan et flot navn, Johan. Ja. Jeg synes Men, også, Mikkel det er et flot navn. Jeg glæder mig til at se dig i weekendvideoen, Johan. Jamen, jeg glæder også til at se dig bedømme. Hvor du skal være security, Johan. Ja, jeg glæder også. Du skal være dommer. Vi er jo med i sådan en video, hvor han counter, hvor mange gange jeg siger Johan.